Jeg skal fortælle lidt om alger i dag, og afbryd endelig og stille spørgsmål så meget I har lyst til, fordi det er altid sjovere, når det er sådan lidt interaktivt, og det er jo lidt svært her på Zoom, men altså, vi må gøre det så godt vi kan. Ja, og jeg skal fortælle jer om alger, og især kiselalger, og de er jo både bittesmå, og ikke bare sådan nogle kedelige encellede kræ, som bare svæver rundt. De kan faktisk en hel masse ting også, det vil jeg fortælle lidt om. Og jeg vil starte lidt bredt ved at starte med sådan generelt mikroalger, og så zoome ind på kiselalgerne bagefter, og så gå videre med noget af det forskning, vi har lavet. Og mikroalger, det er jo en utrolig forskelligartet gruppe af organismer, som I kan se her. De ser meget forskellige ud. De kan være encellede, de kan lave kolonier, de har forskellige farver, de har forskellige pigmenter og sådan noget. Nogle er fotosyntiserende, de laver fotosyntese, andre, og det gør alle de her, I kan se her. Andre spiser, de er heterotrofe, og andre kan begge dele, så de kan faktisk sådan, de kan fotosyntisere, når det er, når der er lys til det, og de kan spise, når der er bytte. Så de kan ligesom switche. Så alger er mange ting på den måde. Og de er også forskellige størrelser. De er utrolig forskellige størrelser. Så har jeg en skala her. Med øverst er der forskellige mikroalger, og nederst er der sådan en anden skala, som vi bedre kan forholde os til. Så fra fisk til Manhattan, den størrelsesspænd svarer det til. Mikroalger er i forskellige størrelser. Så de er faktisk utrolig forskellige størrelser, og det er de mindste organismer, vi har på museet. Og så er de også utrolig genetisk forskellige. Her er sådan et eukaryote-træ, livets træ, hvor jeg har sat kan I se min pil? Cursor? Yes. Ja. Her har vi planterne heroppe, og dyrene og svampene, og algerne. Dem har vi så spredt ud over livets træ. Så de er utrolig forskellige, rent evolutionært, genetisk, og endnu mere forskellige end dyr og planter er. Og det skal man lige have in mente. Så det er ikke bare encellede kræ, som bare svømmer rundt der og ligner hinanden mere eller mindre. De er virkelig forskellige. Hvis man så kigger på, hvad betyder det? Har det egentlig nogen betydning globalt set? Og den globale fotosyntese, der er en vis del, som foregår på landjorden, som er højere planter, og så er der en vis del, som foregår akvatisk, som ser mikroalgerne. Og der kan man gætte på, hvor meget der er akvatisk, og hvor meget der er terrestrisk. Og faktisk, der overrasker de fleste, at faktisk dækker mikroalgerne. De laver halvdelen af jordens fotosyntese, det vil sige, at de binder halvdelen af jordens koldioxid. Så når vi snakker om, at regnskoven og jordens lunger, så er der også rigtigt nok, men faktisk har mikroalgerne økologisk set en temmelig stor betydning. Jeg har ude til venstre her lige sat en makroalge ind, fordi de har også en lille betydning, men de findes jo især kystnært. Det er klart mikroalgerne, der betyder noget på global plan. Ja, men grunden til, at man nok ikke tænker på mikroalgerne, det er, at de udgør en utrolig lille biomasse af, hvis man tager vægten af alle organismer, der laver fotosyntese. Det er selvfølgelig, fordi de bruger ikke energi eller biomasse på at have rødder og stammer og grene og sådan noget. De er bare små, effektive fotosyntesefabrikker, kan man sige. Yes. Og de er vigtige også, selvom de er bitte små, så kan de alligevel lave kæmpe store opblomstringer. Det var en opblomstring i danske farvande af en lille kalkflagellat, som I kan se herude til højre. Det var nogle videoer, som Arne også viste tidligere, inden vi startede. Det er typisk det her mælkeagtige farve, det er kalkflagellatopblomstringer. Så de kan være kæmpe store. Og det er ikke kun kalkflagellater, som vi alle sammen ved, så har vi også opblomstringer af cyanobakterier i Østersøen, som kan være helt fantastisk tætte. Det er sådan et meget fascinerende billede her. Og så nogle gange kalder man sådan nogle algeopblomstringer for red tides, og det kan I se til venstre, der har et lille skib, og så er der en opblomstring, som faktisk kan være helt rød, og farven af sådan nogle opblomstringer afhænger af, hvilke pigmenter mikroalgerne indeholder. Og så kan kiselalger også lave opblomstringer, og noget de kan også, det er, at de kan lave sådan nogle makroskopisk, altså nogle opblomstringer, vi kan nærmest føle på under isen. Og der kan I se, at der hænger sådan nogle lange tråde ned under isen, og det er faktisk rene kiselalger. Kiselalger, der sidder sammen i sådan nogle lange tråde. Så de kan lave, kiselalger kan også lave opblomstringer og på flere forskellige måder. Så nu vil jeg fokusere ind og zoome ind på kiselalgerne. For kiselalger, udover at de kan leve under isen og i isen og i vandet, som I kan se nogle eksempler på her, så lever de også på planter og på dyr og inde i planter og inde i dyr, og de lever på landjorden. Så vi har faktisk kiselalger overalt. Og som I kan se her, så er de også meget forskellige. Der er indcellede, der er nogen, der laver kolonier, de er utrolig smukke. Og de er karakteriseret ved, at de alle sammen har sådan en kiselskal. Kisel, det er jo det samme som vinduer er lavet af, det består også af kisel. Så man kan sige, at det er sådan små organismer, der lever i glasbokse. Ja, og kiselalger er nogle af de vigtigste mikroalger, vi har i havet. De er ansvarlige for omkring en femtedel af fotosyntesen på global plan, så det er alligevel en del. Der er utrolig mange, man har anslået, at der er 2 millioner forskellige kiselalgerarter, og det er selvfølgelig et groft skøn, men det er kun en lille del, meget lille del af dem, der er beskrevet. Så vi kender utrolig lidt til den der diversitet af kiselalgerne, så der er masser at lave her. Og det er noget af det, jeg også har lavet. Men inden vi går videre, så vil jeg lige vise jer, fordi det synes jeg er noget af det, der har fascineret folk gennem lang tid, og også fascinerer mig, det er, hvor utrolig smukke de er som kiselalger. Og det er ligegyldigt faktisk, hvad de hedder. Man skal bare nyde dem og se, hvor smukt det er. Der er nogen, der sidder på sådan en rødalgetråd. En lille koloni. Og det er, ja. Kan man se, grønkornene, kloplasterne er samlet inde i midten. Og tænk, det er naturens lille vidunder, som vi slet ikke ser. De findes bare i en vanddråbe, kan vi se utrolig mange af de her. Og det er helt vildt. Vi ser det ikke, vi ved det ikke. Som regel. Men de er der. Helt fantastisk. Det her er en af de mest almindelige alger, kiselalger i vores farvand. Og helt meget almindelige i hele verden faktisk. Ja, så det er altså et eksempel på en kiselskal, så man kan se, hvor fint detaljeret og ornamenteret sådan en kiselskal er. Så der er de også ret smukke, bare når man kigger på kiselskallen. Og de er jo alle sammen forskellige, og det er det, vi bruger til at bestemme dem. Det er jo mønstret på kiselskallen. Og her kan man se den til venstre, som de ser ud, som de er i live. Og når man så fjerner alt det organiske materiale, så ser kiselskallen ud, som den ser ud til højre. Og de her kiselalger, de deler sig jo en gang i døgnet. Så tænk på, og nogle gange 2 gange i døgnet, så tænk på, at de her alger, og så, de skal så genskabe de her kiselskaller med alle de her detaljer 1 til 2 gange i døgnet. Det synes jeg er helt vildt fascinerende, at det kan lade sig gøre. Og den her fine struktur, som er på nanoskala-niveau, det er jo noget af det, der gør, at mange fysikere, og specielt inden for fotonik, er interesseret i kiselalger, fordi det viser, at det kan reflektere lyset og bryde lyset på forskellig vis, alt efter hvilke mønster, der er i kiselskallen. Så noget af det, man håber på, man kan bruge dem til, det er for eksempel at optimere solfanger, eller bruge dem i maling, eller noget til at reflektere lyset. Og algerne mener, man bruger dem selv til at optimere udnyttelsen af lyset. Men det ved vi ikke særlig meget om. Men det er noget af det, jeg også har kigget på. Ja. Og udover at de har de her almindelige levende stadier, så laver de også hvilestadier. Og et eksempel på det kan I se herovre, der er nogle hvilestadier. Det er lysmikroskopet og elektronmikroskopet. Så nogle af dem laver også hvilestadier, som gør, at de kan overleve ugunstige forhold. Og hvis man kigger på sådan en livscyklus, den er godt nok lidt forvirrende, men livscyklus af en kiselalge, så kan man se øverst til venstre, der har vi kiselalger, som vi kender dem i havet. Så når vilkårene ikke er så gunstige, så er der nogle af dem, der begynder at lave hvilestadier, og både algerne og hvilestadierne synker sig ned. Og det, at de synker ned til sedimenter og bliver en del af sedimenter, det er, der udgør de en vigtig del af kulstofpumpen, eller kulstofsedimentationen og udsynkningen ud af de frie vandmasser. Så det er noget af det, man har tænkt, at alger kan bidrage med, at de simpelthen kan høste CO2 og transportere det ned til havbunden, og det er der lavet store forsøg med også i havet. Men udover det, så har vi de her hvilestadier, som synker ned, og som kan ligge i mange år. Vi har faktisk set, at de kan overleve i over 100 år nede i sedimentet, og stadigvæk være i stand til at spire, kan man sige, og dele sig, hvis de bliver transporteret op i de frie vandmasser, op i lyset og igen. Så her, der udgør de sådan en genbank, kan man sige. Den genetiske variation, variationen mellem alle de her hvilestadier, den er sikkert meget større, end den er oppe i vandmasserne. Fordi det er sikkert en del af populationen, kan man sige, som blomstrer op, og som kan udgøre dem, der lever under specielle vilkår, mens dem, der synker ud, det er en blanding af dem, der er sunket ud gennem mange år, så det er nogen, der har levet under mange forskellige vilkår. Så det er sådan en overlevelsesgenbank, man har nede i sedimentet, kan man sige på den måde. Og faktisk så tilbringer de jo størstedelen af livet nede i sedimentet. Nogle af dem kan man så finde mange millioner år tilbage i tiden og kigge på, og det er også noget af det, vi gør. Her er nogle, vi kigger også på FUR-formationen, hvor man kan finde kiselalger, der er velbevaret, selvom de er 55 millioner år gamle. Så det er kiselskallen, vi kigger på. Så kiselalger er relevante og interessante at beskæftige sig med på mange forskellige måder. Men nogle af de måder, jeg har kigget på dem på, og det er, at jeg har fokuseret på giftige kiselalger. Og giftige kiselalger, de er selvfølgelig interessante, fordi de laver giftstoffer. Det synes jeg er ret interessant, og det gør dem jo, at de er meget umiddelbart økologiske og relevante og samfundsmæssigt relevante. Og det her, det er nogle lange kæder af kiselalger. Og mange giftige kiselalger tilhører en slægt, der hedder Pseudo-nitzschia. Så selvom de sig selv bare er, kan man sige, nogle kedelige aflange celler, så kan de være ret smukke, kan man sige. Ligger der. Yes. De her giftige kiselalger, de er udbredt over hele verden, som I kan se her. Der er mange forskellige arter, de er fundet i hele verden. Og fordi de laver giftstoffer, er det nok en af de mest velundersøgte slægter af kiselalger. Og alligevel er det kun en brøkdel af den biodiversitet, vi ved, der findes, som er undersøgt. Og det ved vi, fordi man kigger på miljø-DNA, og så kan man se, hvor stor den genetiske variation er, og så kan man se, at det er kun en brøkdel af dem, vi kender i virkeligheden. Udover at de er meget udbredt, så er de også meget almindelige, går man ud og tager en prøve i havet, de findes kun i havet, de her, så vil man næsten altid finde giftige kiselalger. De er ikke altid almindelige, men de vil næsten altid være. De her giftige kiselalger, de laver et giftstof, som hedder dominsyre, det er en nervegift, og det er, som jeg sagde, nogle arter af slægten Pseudo-nitzschia, der er giftige, men også en anden slægt, men dem er der ikke så mange af. Og det det her giftstof gør, det er, at det er en nervegift, så den går ind og påvirker f.eks. mennesker og havpattedyr og havfugle, hvis vi bliver udsat for giften. Og det kan man f.eks. blive for mennesker, hvis muslinger spiser filtrerer vandet og spiser de giftige kiselalger, og vi så spiser muslingerne. Det er en måde, at giften kan gå videre i fødenettet på. Og det var det, der skete i 89, da over 100 mennesker blev syge i Canada, fordi de havde spist blåmuslinger. Der var 3, der døde, og en hel masse blev syge, og nogle fik permanente symptomer. Og den den gift hedder det, den hedder amnesisk skalddyrsbegifning. Og det er fordi en af de karakteristiske symptomer ved en skalddyrsbegifning, det er amnesi, altså hukommelsestab. Der findes andre skalddyrsbegifninger, fordi der er andre alger, der også laver gifte, som kan ophobes i skalddyr. Men det her er den eneste, der giver hukommelsestab. Men altså, og de symptomer, man får, hvis man får den her forgiftning, det er, at man får symptomer fra mavetarmkanalen. Hvis man så får en større dosis, får man også symptomer fra nervesystemet, og i sidste ende kan man altså få lammelser og dø. Og man ved altså, at som sagt, at havpattedyr og havfugle også bliver påvirket af de her gifte. Ellers ved man ikke særlig meget om, hvad giftstoffet har af effekter i økosystemet. Men man ved, fordi hvert år er der opblomstring af de her giftige kiselalger på vestkysten af USA. Og der er, man ser søløver, der bliver forgiftet. Og det ser man næsten også hvert år. Og nogle af de her søløver er så kronisk forgiftet. De har fået små doser gennem flere år. Og de symptomer, de får, det er, som de får epileptiske anfald, de opfører sig mærkeligt. De kan lige pludselig vandre ind i landet, og de får nedsat reproduktion, det vil sige, at de får færre unger, og ungerne overlever ikke så godt. Og derudover så ved man, at det her giftstof, det kan også påvirke fosteret. Det går fra moren ind i fosteret, og det påvirker de nyfødte. Og det er noget af den nyere forskning, man har kigget på, og det er noget, man stadig kigger på, fordi det er man selvfølgelig bekymret for, både på mennesker og på pattedyr. Og mennesker er man bekymret for, fordi der lever på vestkysten af USA, der lever der nogle oprindelige folk, som især lever af skalddyr. Og der har man faktisk fundet ud af, at de er delvist, nogle af dem i hvert fald, kronisk påvirket af de her giftstoffer, og det kan man se på deres hukommelse blandt andet. Ja. Og, så det er noget af det, man kigger mere på, og der er befolkningsundersøgelser i gang derovre, hvor man kigger på børnenes indlæringsevne i skolen. Og sådan. Ja. Så det er samfundsmæssigt relevant også at beskæftige sig med de her kiselalger. Giftstoffet er fundet i en hel række af forskellige organismer i havets fødenet. Det er lige fra søstjerner til forskellige skalddyr, til blæksprutter og rejer, krabber, hummer, en masse forskellige fisk, hajer, skildpadder og fugle og en hel masse forskellige pattedyr. Og så også de dyr, der lever ned i havbunden, f.eks. søanemoner og forskellige orme og snegle. Så det her giftstof kan findes bredt ud i fødenettet. Og det er bare, den her figur illustrerer bare, at man kan finde de her giftstoffer ud i alle dele af fødenettet i havet faktisk. Der har været opblomstringer rundt omkring i verden af de her giftige kiselalger, og en af de største, det var en opblomstring, der har været ved vestkysten af USA. Den varede et halvt år, og dækkede nærmest hele vestkysten af USA, og der var utrolig store koncentrationer af giftstoffer i organismerne, og meget store koncentrationer af klorofyl, det her pigment, som er i algerne. Og man fandt det her toksin, domoinsyre, i både havvandet, i fisk og i krabber. Og derovre på vestkysten, der er det sådan en tradition, at man går ud og graver knivmuslinger og andre muslinger op fra havbunden. Det er der nogle dage, man gør. Og det kunne man så ikke gøre det år der. Det skabte lige pludselig en meget opmærksomhed til de her forgiftninger. Og de lukkede for skalddyrs- og krabbefiskeriet. De lukkede også for fiskefiskeriet i nogle dele, og man fandt pattedyr og fugle, der døde og var syge langs kysten. Så det kom op i kongressen, og der var havbiologer, der måtte ind og forklare i kongressen, hvad det var, der foregik. Ja, og det var et af de meldinger, der kom fra deres miljøorganisation derovre, hvor man fandt marine, forskellige pattedyr, hvaler, delfiner, sæler, søløver og havfugle langs kysten. Her fandt man dem døde og syge. Og med forskellige niveauer af det her giftstof i sig. Og det her sker så næsten hvert år langs vestkysten af USA, men andre steder i verden sker det også. Der har blandt andet været ved Sydamerika, har der også været tilfælde af hvalddød. Ja. Og det her toksin finder man også mange andre steder. Og et af de hvaler, som man har kigget på, og som man har mistænkt for også at kunne være påvirket af de her giftstof, det er nordkaperen. Og det er sådan en lille sjov historie, som jeg fortæller, og som jeg tit fortæller, fordi jeg synes, den er lidt sjov eller interessant. Nordkaperen, det er en af de mest truede hvalarter i verden. Der er kun nogle 100 hvaler tilbage i verden. Og den levede tidligere et stort område, men nu er den reduceret til et område langs østkysten af USA. Og selvom den har været fredet i over 100 år, tror jeg det er, så stiger antallet ikke rigtigt. Og det man fandt ud af, det skyldes, at de støder sammen med skibe, de her hvaler. De bliver viklet ind i fiskeudstyr, og de får ikke så mange nyfødte, og de nyfødte er i en dårlig tilstand. Og når man nu har hørt om de her symptomer, der er med andre pattedyr, som kan være udsat for de her algegifte, så er det oplagt at undersøge, hvad med den nordkaperen, er den også påvirket af de her algegifte fra kiselalgerne. Men hvordan undersøger man så for toksiner i de her hvaler? Fordi USA har meget streng kontrol med de her hvaler. Man må ikke komme tæt på dem. Der er en afstand, hvor man ikke må komme tættere. Jeg kan ikke huske, hvor meget det er, 100 meter eller sådan noget. Man må ikke komme særlig tæt på dem, fordi man skal ikke genere dem. Man må ikke tage prøver fra dem, som vi jo ellers gør i for eksempel Arktis, når man undersøger hvalerne. Så kan man komme tæt på dem, og man kan tage prøver fra dem. Men det må man ikke her. Så hvad søren gør man så? Fordi når man sejler rundt, så er det jo lidt svært at finde ud af, om hvis man ikke må tage prøver fra dem, så er det lidt svært at finde ud af, om de er påvirket af de her giftstoffer. Så det man så gjorde, som en smart person fandt ud af, det var, at man kunne indsamle deres hvalort. Den flyder på havet og er tilgængelig. Der generer man ikke hvalerne, og så får man genetisk data. Man kan få data på, hvilke hormoner de indeholder, om de er udsat for forskellige giftstoffer og også biologiske giftstoffer. Så det vil vi gøre, og hvalort det flyder på havet ofte, i hvert fald fra nogle hvaler. Jeg havde ikke lige et billede fra den nordkaperen, men det her er hvalort fra en blå hval. Men det kan ligne meget. Sådan ser det ud, når det flyder på havet, og når man sejler rundt, det er jo sådan 20 cm lang eller sådan noget. 10-20 cm, så kan det være svært at få øje på fra en båd, så hvordan søren samler man nok hvalort ind. Den måde, man samler det ind på, det er ved, at man sejler rundt og samler det ind med et net, simpelthen. Men man ser ikke hvalort særlig tit, og hvis jeg vil ud og sejle, så ved jeg, at hvalort, det er ikke noget, man ser særlig tit. Det har den, fra mange hvaler har det den der flotte orange farve, så det er noget, man ville lægge mærke til, hvis det var. Men det ser man ikke særlig tit. Så vi fik ikke særlig mange prøver. Det var et projekt, jeg var involveret i. Vi fik ikke særlig mange prøver ind. Så noget måtte gøres. Og så var der endnu en kvik person, der fandt ud af, at vi kunne træne en hund. Så snifferhunden Tango blev trænet til at sniffe hvalort. Og den var så foran af båden og kunne sniffe det her hvalort og guide os hen til hvalorten. Så på den måde fik vi prøver nok, og vi fandt ud af, at det faktisk var nærmest alle de her individer, som vi samlede prøver ind fra, nærmest alle sammen. De indeholdt alle sammen rester af kiselalger i lorten, og i de fleste af dem var der også giftstoffer, og også i alle hunderne var der i hvert fald giftstoffer. Så en lille anden historie, men selv sådan en hval som nordkaperen kan altså være påvirket af til giftstoffer, og det kan være en af grundene til, at at populationens størrelse ikke øges, fordi hvis de er kronisk påvirket, så påvirker det de nyfødte, tilstanden af nyfødte, og det kan også påvirke deres orienteringsevne, sådan at de for eksempel svømmer ind i ting, ind i skibe. Og den måde, de så giftstoffet transporterer sig op til hvalerne, er via vandlopper. Det kan måske også ske via barter, fordi der er ikke så, kæderne af de her alger er mindre end afstanden mellem barterne. Så det er også en mulighed. De her giftstoffer er i et større studie også fundet i alle de marine pattedyr, der blev undersøgt i Alaska. Og i nogle af dem var det faktisk over halvdelen af de individer, der blev undersøgt, hvor man fandt giftstoffet. Så det er udbredt også i Arktis. Og Arktis, det er der, jeg har lavet en del af mine studier, og det var der, vi så besluttede også at kigge nærmere på bunden af fødekæden. Jeg har i mange år kigget på forskellige arter af kiselalger, taxonomi og fysiologi, og fundet ud af, at der er de her giftige kiselalger heroppe, men da der nu kom den her rapport, så var det også endnu mere relevant at kigge på bunden af fødekæden. Hvad sker der med de giftige alger, og hvad sker der med vandlopperne, og hvad er samspillet mellem dem? Og der er også en god sidegevinst ved at lave sådan nogle undersøgelser i Arktis, det er, at man kommer ud og samler ind. Man skal jo både samle alger ind, og man ser nogle hvaler undervejs, og ja, når man samler ind til vandlopper, så tager man større net i brug. Når der er isdækket, så må man gennem isen og lave huller og samle alger, alger og vandlopper gennem isen, og det kan nogle gange være temmelig hårdt arbejde og trække nettet op, når det skal ned op fra store dybder, hvor vandlopperne findes på store dybder. Yes. Og her sidder vi så og isolerer for at etablere levende kulturer af de her kiselalger. Det gør vi inde i en kølecontainer og har sådan et kølecontainer crew. Ja. Nå, men det vi ville undersøge, det var, hvad er samspillet mellem kiselalger og vandlopper? Fordi man ved, at kiselalger har en række forsvarsmekanismer mod at blive græsset. Og man ved, at nogle kiselalger, de kan beskytte sig med at lave en tykkere skal mod græsning. Og hvis I ser her på dem, de grafer til venstre, så kan man se, at når kiselindholdet stiger, kiselindholdet der på x-aksen, så falder græsningen. Græsningen her på y-aksen. Så når kiselindholdet stiger, så falder græsningen, så algerne kan beskytte sig ved at lave tykkere kiselskal. Og det er græsningen mod vandlopper og deres navplelarver. Det gælder nogle arter af kiselalger, men det gælder tilsyneladende ikke det giftige. Så er der nogle andre kiselalger, som når de findes uden vandlopper, laver lange kæder. Det er den, I kan se her til venstre. Skeletonema, en af de mest almindelige kiselalger. Og når de så bliver udsat for vandlopper, så splittes kæderne op som enkeltceller, fordi så er de ikke så nemme at græsse for vandlopperne. Så det er en anden forsvarsmekanisme, kiselalger har mod græsning af vandlopper. Og det vi så ville kigge på, det var, kan den her giftproduktion, som algerne har, kan det være en forsvarsmekanisme, og så kan det være en af årsagerne til, at de producerer de her giftstoffer. Og det vi gjorde så, det var, at vi lavede sådan nogle kamre, todelte kamre, hvor vi havde i det ene kammer, der havde vi både vandlopper og alger, og i det andet kammer havde vi alger. Og så var der forbindelse mellem de to kamre her med nogle membraner. Sådan at giftstoffer og andre stoffer kunne passere frit, men algerne og vandlopperne kunne ikke passere. Det var adskilt af en membran. Og så lavede vi forskellige undersøgelser. Og det vi fandt ud af, er, at når man har giftige kiselalger, så påvirker det vandlopperne. Vandlopperne spiser de giftige kiselalger, og de tilbageholder op til halvdelen af giftstoffet i kroppen. Og det er jo altså derfor, de kan fungere som vægter. Altså når vandlopperne så bliver spist af hvaler og fisk og whatever, så transporterer de giftstoffet via fødekæden. De fungerer som vægter for giften. Og det vi kunne måle, når vi kigger på græsningsrater af vandlopperne, vi ser, hvor meget græsser de, og det er sådan meget grove mål, så kunne vi ikke se, at de tilsyneladende var påvirket af giftstoffet. og vi kunne heller ikke se, at deres reproduktion, altså hvor mange æg de lagde, og om æggene klækkede, var påvirket af giftstoffen. Så kiggede vi på, hvad sammen påvirker vandloppen, så kiselalgerne. Og der så vi, at kiselalgernes giftproduktion den blev øget, når der var vandlopper til stede. Og den kunne øges helt op til 130 gange. Og den kunne også øges i de kiselalger, som var adskilt af en membran fra vandloppen. Det vil sige, at det er nogle kemiske stoffer, som passerer, som går fra vandloppen til kiselalgen og signalerer, at nu er der vandlopper til stede, som inducerer den her giftproduktion. Så det rejser sig nogle flere spørgsmål, fordi kan giftproduktionen så påvirke af alle slags vandlopper, eller var det kun lige de her vandlopper, som vi har i Arktis, der inducerede toksinproduktion? Hvad er det for nogle signalstoffer? Hvor længe holder produktionen, den øgede produktion? Og har giftstofferne en effekt på vandlopperne? Og det har vi så kigget videre på. Og vi har fundet ud af, at de her giftstoffer, det er nogle fedtstoffer, som hedder copepodamider. Og det er nogle, de udskilles af Kalanus vandlopper. Og når man så laver lavede vi nogle forsøg, hvor vi tilsatte flere og flere af de her copepodamider. I ser her, det er en graf fra x-aksen. Så ser vi, at så får vi et respons i algerne, og så laver de mere og mere toksin. Så der er en positiv sammenhæng. Jo mere der er de her signalstoffer fra vandlopperne, jo mere toksin laver algerne. Så de her copepodamider er sådan et signalstof for algerne, for nu er der far på færre, der er græsser, så må vi hellere lave noget toksin. Hvilket indikerer, at det er en forsvarsmekanisme. Så kiggede vi på, at der er forskel på forskellige vandlopper, og vi udsatte dem for både planteædende vandlopper og kødædende vandlopper, og de kødædende vandlopper havde ingen effekt. Det er kun planteædende vandlopper, der giver den her øget giftproduktion i algerne. Det vil sige, at det er kun reelle trusler, der har en effekt. Og jo flere vandlopper vi tilsatte, jo større giftproduktion. Og det tyder også på, at det er en eller anden forsvarsmekanisme, ikke? Jo flere vandlopper der er, jo større fare er der på færre. Og giftproduktionen øges også, hvis der var døde eller sultne vandlopper. Det vil sige, at det er ikke selve græsningen, det er bare det, der er vandlopper til stede, som gør, at algerne laver mere giftstof. Så de her copepodamider, de kan man sige, de afleverer sådan et aftryk i vandet, som indikerer, at der er vandlopper til stede. Og som jeg sagde, så er det dosisafhængigt. Jo flere copepodamider der er i vandet, jo mere toksin, jo mere gift laver algerne. Og der fandt vi også ud af, at det her gælder også andre alger. Det påvirker også andre alger, ikke bare de giftige. De påvirker faktisk også dem, som jeg fortalte om tidligere, hvor kæden splitter op i enkeltceller, når de bliver udsat for vandlopper. Det er også en effekt af de her copepodamider, de her signalstoffer. Så det er måske en mere generel mekanisme i havet. Og det man så kunne spørge sig selv om, er det her bare noget, vi ser i laboratoriet, eller er det faktisk noget, der reelt har betydning ude i havet? Og der har vi fundet ud af, at målt de her copepodamider ude i havet, og de naturlige niveauer af copepodamider, kan faktisk inducere en 100% øget giftindhold i en tredjedel af året. Så det har faktisk en reel betydning ude i havet også. Men så kunne man spørge, hvor udbredt er det her så blandt kiselalger? Er det alle kiselalger, eller er det mange kiselalger, som kan få induceret toksinproduktion, hvis man udsætter dem for vandlopper? Og der lavede vi så nogle andre forsøg med nogle andre vandlopper, og en hel masse forskellige kiselalger, andre forskellige arter, både en giftig art og en ikke-giftig art, og nogle repræsentanter fra nogle helt andre slægter. Og det vi fandt er, at den, der var giftig, den fik øget toksinproduktion, hvis den blev udsat for vandlopper. Men der var også en af de ikke-giftige, som også lavede toksin. Så den kunne ligesom induceres til at lave toksin. Men de andre skete der ikke rigtig noget med. Og hvorfor er det så kun visse kiselalgers toksinproduktion, der kan induceres, kunne man spørge sig selv. Og det kunne for eksempel handle om, at vores detektionsgrænser for de her giftstoffer ikke er god nok. Vi skal have bedre metoder for at detektere toksiner. Måske kan vi bare ikke måle det. Det kunne også være, at andre alger har en anden forsvarsstrategi end at lave giftstof. Og det ved vi jo, nogen har. Og der har vi så undersøgt, vi sammenlignede den, der hedder Fragilariopsis, som ikke fik toksinproduktion induceret af vandlopper, og så den giftige, som fik øget toksinproduktion. Og der kunne vi se, at de reagerer forskelligt i genekspression. Deres gener reagerer forskelligt, de udtrykker sig forskelligt, når de bliver udsat for vandlopper, hvilket indikerer, at det er forskellige forsvarsstrategi, de har. Så de gener, som har med giftstoffer at gøre, bliver ikke udtrykt i de ugiftige, i hvert fald i den ene af de ugiftige. Så det er nok forskellige forsvarsstrategier, og det kan man også se, når man kigger på deres genetiske udtryk. Og der kan også være forskel inden for en art, at de individer eller kloner, vi har brugt, tilfældigvis reagerer lidt anderledes. Men der kan være mange grunde til det. Har det så en betydning i det marine økosystem, det her? Og det vi så fandt, det var, at giftindholdet, det kan faktisk nogle gange øges op til 500% i en fjerdedel af året ude i naturen. Og det øgede giftindhold i algerne, det holder sig faktisk op til en måned. Og giftindholdet i vandlopperne, det gift, de får, når de har spist kiselalgerne, det kan bare op til en uge. Det vil sige, det er alligevel en del af året, som hvor der potentielt kunne ske en akkumulering af giftstoffet i fødenettet. Så økologisk set har det en reel betydning i økosystemet, vil man sige. Og ja. Så det kan have en betydning videre op i økosystemet, og betydning for os og for marine pattedyr og fugle, men har det en reel betydning for vandlopperne? Og er det grunden til, at algerne laver giftstoffet? Er det i virkeligheden en forsvarsmekanisme eller hvad? For hvis man ikke ser en effekt på vandlopperne, så er det jo en forsvarsmekanisme. Og vi tog ingen tilsyneladende effekt på græsning og på deres reproduktion. Så lavede vi et forsøg, hvor vi kiggede på deres flugtrespons, på vandloppers flugtrespons. Fordi den vigtigste grund til, at vandlopper dør, det er, at de spises af fisk. Og de opdager fisk ved at registrere bevægelser i vandet. Og så laver de sådan et kraftigt spring væk fra fisken. Og det prøvede vi så at imitere og udsatte nogle vandlopper, som både havde spist, nogle der havde spist giftige alger, og nogle der ikke havde spist giftige alger. Og så kiggede vi på deres flugtrespons. Og det vi så kunne se var, at dem der havde spist giftige alger, der var et nedsat flugtrespons i de to arter, vi kiggede på. Det var, den ene art af vandlopper var lidt mere følsom end den anden, men de reagerede begge to. Så tilsyneladende så påvirker de her giftstoffer deres flugtrespons. Og hvis vandlopperne så bliver dårligere til at flygte fra fisken, så bliver de i højere grad spist. Det vil sige, at der bliver fjernet flere vandlopper, og derved bliver græsningen reduceret. Det vi så også kunne se, det var, at hvis man kigger på genreguleringen i de her vandlopper, så dem kan man se, at der er en nedregulering af flere gener i de vandlopper, der spiser giftige kiselalger. Så der sker altså et eller andet inde i dem, som kunne indikere, at der er, og det var en hel masse vigtige metabolske og cellulære processer, som var påvirket, så det kunne godt indikere, at der er andre effekter end lige en påvirket flugtrespons. Så det påvirker helt sikkert vandlopperne også. Så det vi har fundet ud af, det er, at der er et eller andet evolutionært våbenkapløb i gang. Kiselalgerne registrerer vandlopperne på grund af de her signalstoffer, de sender ud. Algerne forsvarer sig ved at lave giftstoffer. Giftstofferne hæmmer så vandloppernes flugtrespons, så det er lettere at spise til fisk. Og det er så muligvis et effektivt forsvar, eller en del af det her forsvar. Vi tror, der er mere i det her forsvar, end i det her nedsatte flugtrespons. Men det er faktisk svært at undersøge vandloppers respons. Men det er noget af det, vi er i gang med at kigge lidt nærmere på. vandloppers bevægelse og fødeoptagelser og sådan noget. Ja. Og det her, det er jo så en forsvarsmekanisme, som kun induceres, altså den er der kun, når der er vandlopper. Og det må jo så være sandsynligvis, fordi at det koster lidt energi at producere de her giftstoffer, så algen gør det kun, når det er højst nødvendigt. Og det er jo smart nok. Så det vi arbejder videre nu, det er, påvirkes vandloppernes græsning og så toksinerne, hvis vi kigger på dem i flere detaljer. Prøver de at undgå de giftige kiselalger, vil de i højere grad spise andre alger? Og hvordan påvirkes de ellers af toksinerne, og er der en omkostning for algerne ved at producere giftstofferne? Det er noget af det, vi kigger videre på. Ja. Hvis man så skal kigge på, hvad sker der så med klimaændringer? Fordi der sker en masse klimaændringer, især i Arktis. Og hvis man kort kigger her på, hvad der sker over sæsonen, så har vi meget tidligt under isen, så er der en opblomstring af isalger. Og senere hen, når isen så brydes op, så kommer der en opblomstring af, en forårsopblomstring af især kiselalger. Hvis man så ser, hvad der sker med vandlopperne, så ser man, at vandlopperne kommer op fra dybden her og lægger æg, spiser af opblomstring af isalger, og de æggene klækkes så til navplelarver og tidlige komploditstadier, sådan tidlige stadier, og de er der svarende til, når vi har forårsopblomstringen af kiselalger. Så det er meget godt passet ind. Men når vi så får klimaændringerne, så får vi et tidligere opbrud i isen, og vi får sandsynligvis en mindre opblomstring af isalger. Vi vil også få en tidligere forårsopblomstring. Nogle siger, at vi vil få flere giftige alger, nogle spår, vi vil få færre giftige alger. Det er der lidt uenighed om, hvad der egentlig sker med den her sammensætning af algerne, som vi får færre eller mindre. Men der sker så noget med samspillet med, hvornår vandlopperne kommer op og deres livscyklus. Fordi vandlopperne vil så komme op på nogenlunde samme tidspunkt, men selve opblomstringen under isen vil være mindre, så det vil nok lægge færre æg. Og så vil der ikke være sådan et match, fordi forårsopblomstringen kommer så tidligt, og navplelarverne skal have en vis tid for at udvikle sig. Det vil sige, de udvikles i virkeligheden i slutningen af forårsopblomstringen eller hen mod sommeren. Så der kommer også et mismatch mellem vandlopper og alger, og hvad det så betyder for hele det her samspil generelt for alger og vandlopper, men også for giftige alger, det ved vi ikke rigtig noget om. Derudover så sker der en ændring i, hvilke vandlopper vi ser i Arktis. I Arktis har vi i forvejen vi har de her 3 kalanusarter af vandlopper især. Vi har 2 rigtige arktiske arter, som er de 2 store her, de er rigtig fede, indeholder op til 70% fedt. Og så har vi en lille art, som vi også ser herhjemme, som er tyndere og ikke er særlig fed. Det, der så sker i Arktis nu med de her klimaforandringer, det er, at vi så får flere og flere af de tynde. De går nordpå og fortrænger de rigtige arktiske arter, så vi får mindre fedtindhold i fødekæden, når vi kigger på vandlopperne i hvert fald. Og det er faktisk ret vigtigt for hele fødekæden, fordi i bunden af fødekæden har vi kiselalgerne. De producerer fedtstoffet, som så akkumuleres i kalanussen og går videre i fødekæden, hvor de er helt essentielle for mange af de her organismer i Arktis. Og der kan I se, at fedttoppen sådan transporteres gennem over sæsonen op gennem fødenettet. Tidligere på året så er de i algerne, lidt senere på året er det i zooplankton op til 60-70%, og så senere går de op og er længere op i fødenettet. Så der vil ske en hel masse ting i det arktiske fødenet, hvad angår vandlopper og kiselalger og giftstoffer, men hvad der sker, det er temmelig åbent. Men jeg vil bare slutte af med at sige, at kiselalger, det er nogle af de rigtig vigtige primærproducenter. De producerer faktisk op til 1/5 af den globale primærproduktion, det vil sige, at de fikserer 1/5 af jordens CO2. Så de er ret vigtige, og derudover er de flotte. Der er nogen, der kan hygge sig med, har hygget sig for over 100 år siden med at arrangere kiselalger i fine mønstre. under mikroskopet, og det er der stadigvæk nogen, der gør. Så kiselalger kan bruges til mange ting. Så det var bare det, jeg ville sige. Tak for nu. Tak for et super godt foredrag, Nina. Det var rigtig, rigtig spændende. Og nu er det så tid til spørgsmål. Så enten så kan man stille dem direkte, eller man kan skrive dem i chatten, og så kan jeg læse dem op til Nina. Så det er bare at gå i gang. Ja, sig endelig til, hvis I har nogle spørgsmål. Ellers så kan jeg godt med ingen tro lægge ud med et spørgsmål her. Det var meget spændende med de giftige alger og de her vandlopper og deres samspil, og hvordan det påvirkede de giftige alger, at der var vandlopper, men ikke den anden vej, åbenbart indtil videre, jeg har fundet ud af. Kunne det være, at der var sådan en mere kompliceret sammenhæng, ligesom du snakkede om med flugtresponset og fiskene, som man simpelthen skulle have næsten en hel fødekæde, for at man kunne se kiselalgerne og vandloppernes population måske gik ned, hvis der nu også var fisk inde i ens forsøg. Ja, men jeg tror, uden at afsløre for meget, så kan jeg godt sige, at jeg har en PhD-student, der kigger på det. Okay. Jeg har fundet nogle mere direkte effekter. Det er da dejligt. Så det er ikke så kompliceret måske? Nej, det er ikke så kompliceret. Der er også effekter, som er mere komplicerede, som involverer fisk, ikke? Som er det, vi har set indtil nu. Men der er også direkte effekter. Men det vil jeg ikke røbe. Det skal hun ligesom selv have lov til. Det er fint nok. Hun sidder og har lige analyseret de fleste af data. Så der er effekter, så der tyder på, at det er en god forsvarsmekanisme. Og være giftig kiselalger, ja. Ja, det er det. Ja. Er der andre spørgsmål måske fra nogle andre? Skal vi godt tage nogle flere? Ja, okay, jeg kan godt tage et. Hej. Hvis jeg må stille nok et dumt spørgsmål, i det jeg ikke selv er biolog. Hvis kiselalger er så vigtig for jordens CO2-fiksering, har vi set nogen nedgang i antallet af kiselalger? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det er noget, man diskuterer meget, om der med de her klimaændringer sker en nedgang af antallet af kiselalger. Og det er der store diskussioner om. Men der har været sådan nogle kæmpe forsøg ude i Stillehavet, hvor man har spredt, fordi i Stillehavet, der er det jern, der begrænser opblomstring af alger. Og der har man over kæmpe havområder, har man spredt jern ud, for at få en opblomstring af kiselalger, som så kan synke ud og ned til dybhavet, og på den måde trække CO2 ud af vandmasserne. Og man så også en opblomstring af kiselalger. Desværre var det især giftige kiselalger, der blomstrede op. Det var jo ikke så. Og så er man også bekymret, derfor man er blevet bekymret fra IOC, altså den internationale oceanografiske kommission, at man er blevet lidt bekymret for at gå ind og lave sådan nogle storskala forsøg med vores økosystemer, når vi faktisk ikke rigtig har styr på, hvad der foregår. Jeg tror, FN eller IOC vil lave et forbud, eller advare mod det i hvert fald. De har i hvert fald advaret mod det, at lave sådan nogle storskala forsøg. Men det var oplagt at gøre et eller andet, netop fordi kiselalgerne er meget effektive, og kunne binde en masse CO2 på den måde, og så kunne trække det ud af vores system, hvis de bare sank ned til dybhavet og tog en masse kulstof med sig. Ja, men ellers ville et opfølgningsspørgsmål være, om de var i stand til at gå i den dvaletilstand, hvis vi som mennesker gør, at de har en ugunstig tilstand, om de så kunne gå i en dvaletilstand og overleve os. Ja. Jamen for eksempel så mener man den der store meteor, der ramte jorden for 65 millioner år siden, som gjorde, at fotosyntesen stoppede globalt, og dinosaurerne uddøde og alt det der, ikke? Der var ikke noget lys i flere år måske. Der var mange af de fotosyntetiserende organismer, de døde jo, og især i havet var der mange, der døde, men dem, der overlevede, det var dem, der havde hvilestadierne, har man kunne se. Så de vil jo kunne overleve i en vis periode i hvert fald, ikke? Og de har altså på den måde overlevet tidligere katastrofer, kan man sige, fordi de har kunne lave de her vilde stadier. Sandsynligvis, altså vi kan jo ikke bevise det, men vi kan jo sandsynliggøre det, fordi vi kan vise, at de faktisk kan overleve, og de bevarer deres vækstpotentiale. Når man genoplever sådan nogen, der har ligget nede i sedimentet i over 100 år, så vokser de lige så godt, som de gør, når de er helt friske. Ja. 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 Tak skal du have. Selv tak. Det var en god spørgsmål. Yes. Ja, rigtig gode spørgsmål. Det var slet ikke dumt. Nej. Jeg er zoomorfolog, og når jeg sidder og ser på dine billeder af alle de her usædvanligt smukke alger, så undrer jeg mig over, at deres radiærsymmetri er forskellig. Du havde et billede, hvor du havde en alge med levende væv på, og så den samme, eller en artsfælle, troede jeg i hvert fald, hvor du kun havde skelettet. Men radiærsymmetrien i de to er forskellig. Om det er nok ikke lige den samme art. Okay. Så det er artspecifikt, hvor mange... det er meget artspecifikt, og det er alle de her små detaljer, vi kigger på, når vi artsbestemmer dem, ikke? Ja. Okay, for det fangede mit øje. Ja, okay. Når man er vant til at kigge på sådan noget, så gør det selvfølgelig. Ja, men der er ikke så mange af sådan flotte billeder, som er taget, altså... så det var, jeg tog lige, hvad der var. Ja. Hvad for størrelse arbejder du med rundt omkring her, når du mikroskoperer? Så bruger jeg 100 gange objektiver og olie, ikke? Okay, så du er oppe i 1000 gange forstørrelse med okularerne og det hele? Ja, det er jeg. Ja, det er jeg. Kan du ikke se en bjælle? Nej, ellers kan jeg ikke. Og mange, og det du kan se her, som er på nu, det er også... det må også være det samme store forstørrelse, ikke? Og mange af detaljerne kan vi jo heller ikke se i lysmikroskopet. Der skal vi bruge elektronmikroskop for at skille dem fra hinanden og arterne, ikke? Og det er sådan, det bliver mere og mere, at vi skal bruge elektronmikroskopi for at se de morfologiske detaljer, eller vi skal bruge molekylære metoder. Det er den vej, det kommer. Ja. Bliver vi mere og mere klar over. Ja, men jeg kan se, at jeg har fundet min overmand. Jeg arbejder med bjørndyr. Nå, okay. Ja. Så du arbejder sammen med Reinhardt, eller? Ja, det er sådan lidt... Jeg har arbejdet rigtig meget sammen med Reinhardt. Ja. Okay. Jeg er løbetør for penge, så jeg laver noget andet nu. Nå, okay. Yes. Ja, de her er nogle af de mindste, og det er jo faktisk de her fine detaljer i mikroskopet. Det er det, man bruger til at teste mikroskoper med stadigvæk. Så laver man sådan nogle Kiselalger slides, og så kigger man på kvaliteten af mikroskoperne ved at se, om man kan se alle de rigtige detaljer. Okay, respekt. Så det er noget småtteri, vi er ude i. Det må man sige. Ja. Ellers så har jeg et opfølgende spørgsmål på det, der var tidligere. De her kiselalger, det bliver vel også lagret på havbunden, deres skeletter, om jeg så må sige. Ja. Så har man nogen idé om, hvordan det har varieret med antallet af kiselalger i forhold til jordens historie? Jeg tænker også i gang med klimaforandring. Jamen, det er noget af det, vi kigger på der med FUR-formationen. For det mener man, der var sådan en opvarmning af klimaet. Derfor i Eocen, tidlig Eocen, og så bagefter så kølet det af igen. Og det vi kigger på er så variationen og diversiteten af kiselalger i den periode. Så der sker noget, men hvad der sker, det ved man så ikke lige. Det ved vi så ikke nu, det er det vi kigger på med kiselalgerne. Men man bruger kiselalgerne til som proxier eller sådan, som indikatorer for forskellige miljø. Forhold, temperatur og isdække og sådan noget, når man kigger ned i sedimentet, ikke? Og nogle studier nu kigger meget på det der med at bruge dem som indikatorer for isdække i Arktis, hvor man kigger ned i sedimentet, og så kan man få, når man kigger på resterne af de her kiselalger, som er isalger, så kan man se, hvordan de varierer over tid, ikke? Og på den måde få en indikation af isdækket gennem tid. Så det er sådan noget, man også kan bruge. Så det er meget anvendeligt også. Men det er jo ligesom så meget, man bruger forminifere, og man bruger fure, Altså, det er jo meget spændende, at det selv her i Danmark med FUR-formationen er et vigtigt sted for alle fossiler. Ja, og praktisk det er jo 50% af FUR-formationen, det er faktisk bare kiselalger. Ja, og så er det lerpartikler og mineraler og sådan lidt, ikke? Men ja, de er vigtigere, end man skulle tro. Jeg tænker på, ja, hvad siger du? Man brugte også det, at diatomit har man jo brugt til, man bruger til slibemiddel stadigvæk, og tidligere tilsat man det tandpasta. Så de bruger mange steder. Ja, hvad vil du sige? Sorry. Jeg vil have et andet spørgsmål. Nu snakker du, det handler meget om det giftige alger her. Er det noget, du ved, om det er opstået en gang, at de her giftige alger er blevet giftige, og så er de udviklet sig derfra, eller er det sådan opstået flere gange inden for algerne, at de er blevet giftige på forskellige måder måske? Ja, altså algerne er, hvis du kigger algerne bredt, så er der forskellige giftstoffer i forskellige algegrupper, ikke? Så der er opstået giftstoffer, mange forskellige algegrupper, forskellige gange. Og inden for kiselalgerne, om det er opstået en gang eller flere gange, det ved vi ikke nok om endnu. Der er for få studier af det simpelthen. Der er for, altså, ja. Vi kender den der slægt Pseudo-nitzschia, der er en del af dem, der er giftige, og så er der nogle få andre, som laver det samme giftstof. Men om det er opstået separat, eller om der bare er en masse, alle de andre indimellem, enten har mistet evnen til at producere giftstoffet, eller vi ikke har undersøgt dem, det vil tiden vise. Ja, for det er jo, altså, man ved jo ikke, om de kunne skifte imellem de forskellige forsvarsstrategier, hvis det nu er med vandlopperne. Ja, det kan jo sagtens være. Det vil jo være oplagt, ikke? Altså, ja. Og vi ved, nogle af de der, som i hvert fald ikke kan lave giftstof, som genetisk ikke har, de har simpelthen ikke de her gener til at producere giftstofferne. Det er nogle af dem, som deler sig ekstremt hurtigt i Arktis. Altså, næsten 3 gange i døgnet kan de dele sig, ikke? Så de har sådan en anden strategi. De vokser simpelthen som død og helvede. Så det er nok måske deres strategi. Ja. Så der kan jo være utrolig mange strategier. Det er det, der er lidt fascinerende, ikke? Men det er det der med, at der sker en kommunikation, det synes jeg er meget fascinerende, at selv de her simple encellede organismer, som flyder rundt i havet, som vi tror bare flyder der og laver fotosyntese og ikke kan skid, de registrerer deres omgivelser meget mere, end vi skulle tro. Ja? Og registrerer, hvad er der af organismer omkring. De registrerer jo ikke bare græsser, men de registrerer også andre alger, som kunne være konkurrenter, ikke? Så der foregår sådan en kemisk kommunikation, som er meget mere kompliceret, end vi tror. Altså, jeg tror, vi har kun lige skrabet overfladen. Det synes jeg er super spændende. Sådan noget. Ja, og der var jo heller ikke så meget om, nu er der jo meget vandlopper og alger, men jeg tænker, de konkurrerer vel også indbyrdes om klasse, næring og lydelse. Helt klart, de konkurrerer indbyrdes, og nogle gange kan de også, det har vi også stadig nogle forsøg med, at de kan hæmme hinanden, ikke? Altså hvis der kommer nogle konkurrenter, så producerer de sådan nogle allelokemiske stoffer, altså nogle stoffer, som hæmmer konkurrenterne, ikke? Altså, så det kan de også gøre. Så det er en stor krig ude i havet. Men det er jo lidt, vi tror, der ikke foregår så meget, men i virkeligheden foregår der måske endnu mere, fordi der er så nemt transport af kemiske stoffer i havet. Ja. Så måske er det den måde først, der største kommunikationen foregår på i havet. Det er virkelig kemisk. Ja. Så den anden ting, som jeg synes også var rimelig vildt, som du viste i starten, det var jo, at mange af de her arter, de var sådan kosmopolitisk, de var næsten alle steder i havet på jorden. Hvilket er rimelig vildt, når man tænker på, hvor store afstande der er, hvor små dyrene er. Ja, det er store afstande, men vi har kigget på, for eksempel en art har vi kigget på populationer forskellige steder i verden, genetisk, og så har vi lavet sådan noget, populationsgenetiske studier, der kan vi se, at det er forskellige populationer, der er forskellige steder i verden, så det er ikke bare sådan, at de flyder rundt med strømmen, og den samme art, der er forskellige populationer, som er tilpasset forskellige lokale miljøer, ikke? Der må også alligevel, om det så med tiden vil udvikle sig til forskellige arter, hvis den der adskillelse bliver opretholdt, det er jo ikke til at vide, eller hvad der vil ske, eller om der alligevel er sådan en kommunikation, så det er den samme art, men man kan bare opretholde lidt forskellig genetisk diversitet, det ved jeg ikke. Men, så der er nogle barrierer, en eller anden slags usynlige barrierer, som laver en eller anden... Der er nogle barrierer, det er der, med lokale miljøer, og vi lavede et studie i Østersøen også, hvor vi kiggede på en kiselalger. Der er også en barriere, hvor der er sådan en, der laver et sted, kan jeg ikke lige huske. Der laver et sted. Så på den indre del af Østersøen, der er en population, og når man kommer ud i den anden del af Østersøen, her omkring Danmark, eller og videre i danske farvand, der er en anden population. Det er den samme art, ikke? Men der er alligevel forskellige populationer, selvom vandet strømmer frem og tilbage. Altså, ja, så opretholder de alligevel forskellige populationer. Ja, det er ret utroligt vildt. Ja. Ja, det er lidt vildt. Ja. Ja. Er der nogen, der har nogle andre spørgsmål, så det ikke kun er her? Også her, der snakker? Ellers så er det måske, det var måske de sidste spørgsmål til Nina. Så vil jeg sige tak for et rigtig godt foredrag, Nina.